ikke sidde og se porno, Mark. Mut, lad være at sidde og spille porno. Mut, han spiller porno. Hvorfor er det, du har købt en stor tv-pakke, vil jeg gerne vide nu? Mut. Ja. Hvorfor er det, du har købt en stor tv-pakke? Prøv at kigge. Hey Mark. Hey. Kan vi så ikke se noget andet end porno? Nej. Okay. Hold. Jeg kan ikke se det herfra, så skal vi dreje skærmen. Når vi dør, er vi nødt til at lave noget andet. Koden er SNOR. Snor. Det er jo bare snor. KROKA1. Altså, når SNO er det jo bare en snor. Koden er svær. SNO er KROKA1. KROKA1. Ja. Snorkrøje. Det er jo bare snorkrokket, Alexander. Hvem drikker shot? Har du lavet en til mig også? De står lige der. Så luk røven. Skål! Haps! Det er ligesom dengang til Beach Party, hvor det tog dig et halvt år. Jeg skyder Martin. Helmut! Skål! Hey Mark, skål! Det står der. Ej, du drikker ligesom Alexander til Beach Party. Hey, her. Hold kamera. Tak. Ej, du skal filme mig nu. Skål! Ej, du drikker ligesom tørre til beach party. Øj. Se der. Ligger du også og græder. Nej, det var klart det der. Martin, så er det fandme snart, du skal sætte det. Kameraet er på. Kameraet er på. Det er sten, saks, papir. Okay, sæt det lige. Kan I synge faste sang, mens I gør det? Hvor langt vil du gå? Kom så, sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Ja! Bjørn, du skal tage 3 shots. Okay. Drej shots. Fordi du... Reglerne er simple. Sten, saks, papir. Og det var allerede et shot til Alexander. Han vinder. Og så er det Mark og Alexander. Gå for sejren, gå for sejren. Lad være. Sten, saks, papir. 2 Det er sandt, det shots. var 2 shots.